Jeg hedder Sten Petersen. Jeg er lærer på Fredericia Realskole, hvor jeg underviser i naturfag i hovedsagelig udskoling. Eleverne får et stort udbytte af at være med i unge forskere. Jeg bruger det som et valgfag, og det er en rejse. Fagligt giver det dem selvtillid, det giver dem mulighed for at arbejde på en anden måde, end vi gør i skolen i dag. For de elever, jeg har med, der betyder det at deltage i unge forskere. De får gode erfaringer med at formidle deres viden. Det giver dem et netværk, når de er med herover til finalen. Jeg har egentlig oplevet min rolle mere og mere som vejleder. Og det er egentlig også en af de udbytter, jeg som underviser får. Det er, at unge forskerkonceptet eller konkurrencen her gør mig til en langt bedre vejleder. Unge forskere er en fantastisk ramme for mig at give de elever, der vil lidt mere, nogle muligheder. Mit bedste råd til lærere, der ikke har prøvet at være med i unge forskere, det er at prøve at kaste sig ud i det. Og så ved jeg, at Astra og hele det her hold af engagerede folk fra Astra, der arbejder med unge forskere, de er super, super dygtige og super søde til at lige at svare på en mail. Skriv til dem, og så få den vejledning fra dem. Det tror jeg helt sikkert, de er meget interesserede i. At få bredt det her ud til folkeskoler, til private skoler, til friskoler og til efterskoler.